Velkommen til Danmarks Kvægforskningscenter. Her på centret kan vi lave forsøg med malkekøer, med ungdyr og med kalve. I de forsøg, vi laver, der kan vi have fokus på grupper af dyr, og vi kan have fokus på det enkelte dyr. Vi laver forsøg klassisk set på ernæring, på tilvækst, på mælkeydelse, på adfærd, på velfærd og senest på de klimaemissioner, der findes for dyr. Vi står nu i vores nye forsøgsstald, hvor vi har plads til 96 køer. Vi har mulighed for at opdele køerne i alt 8 hold, så vi kan have 12 køer, der er opstaldet sammen, men vi kan også have hold af 24 køer eller 48 køer. Og den her opdeling gør, at vi kan have meget specifikke forsøg med enten et lavt koantal eller et højt koantal. Og også at de her 12 køer, de kan malkes sammen til malkning, så de ikke bliver blandet sammen med andre køer i andre forsøg. Og i den her stald, der kan vi også måle foderoptag individuelt, fordi at der er en Incentic-boks per ko. Og det gør, at vi kan egentlig fodre 12 køer med 12 forskellige foderblandinger, hvis det er det, vi er interesseret i. Vi kan også se på, fordi vi har de her Incentic-bokse, se på deres adfærdsmønstre, fordi at det bliver registreret hver gang en ko besøger de her Incentic-bokse. Så vi kan både se på daglige besøgsfrekvenser, men vi kan også se på adfærd over dagen og hvornår køerne æder. De typer forsøg, vi laver i den her stald, skal gerne afspejle praksis så meget som muligt, så derfor er det jo også, at vi har dem til at gå løs. Og de typer forsøg er jo typisk noget, hvor vi laver forskellige foderrationer, vi kan udskifte forskellige fodermidler, men også tilsætte forskellige additiver til fodret, for at se på, hvordan det påvirker foderoptagelsen og mælkeydelsen. Nu står vi i vores nye intensivstald, hvor vi har vores vom- og tarmfistulerede malkekøer. Og det vi arbejder med her, det er intensive studier, hvor vi går ind i detaljen, vi går ind i koen og ser, hvad er det, der sker i mave-tarmkanalen af koen. Særligt, hvad er der sker i vommen. Og det, der er helt unikt ved den her stald på verdensplan, det er, at vi har vores køer til at gå fritgående. De har hver deres boks, men samtidig står de ved siden af en nabo, så de kan have en social kontakt til de andre dyr. Og i alt så har vi 20 bokse, så hvor vi kan have en ko i hver boks. En typisk mælkeko, den udleder ca. 700 liter metan om dagen, når fodret omsættes ned i vommen. Og det er den største kilde til drivhusgasser i landbruget. Det udgør ca. en tredjedel af de samlede drivhusgasser. Så det vi gør her i de her nye respirationskamre, det er, at vi sætter en ko ind i kammeret, og så giver vi den noget specielt foder, eller et fodertilsætningsstof, og så vil vi finde de fodermidler, eller de tilsætningsstoffer, eller den ko, som er karakteriseret ved, at det giver en mindre metanproduktion. Vi står her ved en af vores 4 GreenFeed-enheder, som er et nyt udstyr, vi har til at måle metanudledning fra malkekøerne. Og fordelen ved det her system, det er, at i forhold til kammerne, at vi kan få data på rigtig mange køer på forskellige forsøgsbehandlinger. Og det virker på den måde, at koen hun stikker sit hoved ind i trudet derinde og får en lille smule lokkefoder i form af kraftfoder. Og så den udåndingsluft, hun puster ud, mens hun æder det her kraftfoder. Der kan vi så måle hendes metanudledning og udledning af CO2 og brint også. Og når vi så har koen til at komme og besøge den her greenfeeder et par gange i løbet af døgnet og over et par dage, så har vi et rigtig godt bud på, hvad den specifikke fodring gør ved koens metanudledning og udledning af andre gasser fra vommen. Vi står i den nye Flexstald på Danmarks Kvægforskningscenter. Og Flexstallen er, som ordet siger, en fleksibel stald, hvor vi kan lave alle mulige forskellige forsøgsopstillinger. Stalden har et plant betongulv med stolpehuller i 1,5 meters afstand, så vi kan bygge bokse op i alle mulige forskellige størrelser. Der er mulighed for at installere videokameraer i loftet og overvåge hele stalden, som vi har brug for, når vi laver adfærdsstudier. Andre typer af forsøg, som vi kan gennemføre i den her Flexstald, det kan fx være forsøg, hvor vi undersøger forskellige indretning af sygebokse til kvæg, eller hvor vi undersøger forskellige indretning og størrelse af gruppebokse til kalve. I kalvestallen bliver kalvene fodret ved hjælp af mælkeautomater, hvor de får mælken tildelt i en automat via en sut.
I den her stald kan vi undersøge virkningen af forskellige mælkemængder til kalvene. Vi kan undersøge opsætning af automaten, hvad det betyder for kalvenes interaktion med den. For eksempel, hvor mange portioner af mælk vi giver mælken i. Vi kan undersøge forskellige metoder til at fravænne kalvene mælken gradvist og se på, hvordan det påvirker kalvenes adfærd og hvordan det påvirker deres optag af fastfoder. Vi får data fra de her mælkeautomater, så vi får automatiske data, hvor vi kan se, hvor tit kalven besøger automaten, hvor meget mælken drikker osv. Derudover så kan vi sætte videokamera op, sådan at vi kan følge kalvenes adfærd og for eksempel om der er konkurrence om adgang til automaten ved forskellige opsætninger af automaten. Vi står her i ungdyrstallen på DKC. Her laver vi forsøg med ungdyr, og ungdyr er i den forbindelse tyrekalve og kvigekalve. Og det kan være med besætningens egne kvigekalve, og det kan være med tyrekalve fra besætningen eller nogle tyrekalve, der er indkøbt fra andre besætninger. Et forsøg med tyrekalve i den her stald kan foregå ved, at vi har sådan set principielt 14 helt ens bokse, og det er meget vigtigt for en forsøgsstald, at vi har nogle ensartede vilkår. Alle boksene er samme størrelse. Alle boksene har installeret 2 ens foderkasser, så vi kan lave nogle gode hold og nogle gode forsøgsdesign. I den her stald er der også et vejecenter, og det er noget, der er meget vigtigt, når man arbejder med ungdyr. Det er, at man kan veje dyrene regelmæssigt. Så der er en drivgang ned i midten igennem stallen, hvor man kan flytte dyrene fra hver enkelt boks ned til deres måske ugentlige eller 14-dages vejning. Så man har styr på, hvordan tilvæksten er, og man måske skal justere sine foderbehandlinger. Her i foderlandet producerer vi alt forsøgsfodret til alle køerne og dyrene hver eneste dag. Vi producerer ca. 20 tons foder, og det er typisk fordelt på et sted mellem 15 og 20 forskellige foderrationer. Akkuratesse og præcision er en meget vigtig del af det, vi laver her, ligesom det er det i resten af staldene på vores forsøgscenter her. Men i særdeleshed er vi meget opmærksomme på, at vi får fodret blandet præcis efter de opskrifter og recepter, som vores forskere kommer med. En meget vigtig del i at blande forsøgsfoder er ensartethed og kontinuitet. Vi har derfor valgt her på DKC at få specielt designet 2 nye forsøgsblandere, som er fuldstændig ens. Vi kan således blande foder i både den ene og den anden blander, og det foder, der kommer ud, er stadig blandet på fuldstændig samme måde. Blanderne tømmer sig fuldstændig og har en kapacitet på mellem 200 kg op til 1 tons fuldfoder. Det har været en intensiv og årelang proces at nå frem til, hvad de rigtige forsøgsfaciliteter skulle være, hvad der er fremtidssikret i forhold til kvægforskningen. Vi har behov for i Danmark at få lavet en bæredygtig omstilling af landbruget, herunder kvægbruget, mælkeproduktionen med tilhørende foderproduktion. Jeg er derfor både glad og stolt over, at vi nu har fået færdiggjort forsøgsfaciliteterne og ser frem til, at de kan bidrage forskningsmæssigt til at sikre, at vi når målene med en bæredygtig omstilling af landbruget.